Okay, så inden jeg lige startede videoen, vil jeg lige sige, at det her er en fortsætning på min sidste video. Da jeg lagde min sidste video op sidste søndag, så glemte jeg, at jeg havde nogle ekstra klip, som jeg ikke havde redigeret med ind. Så det her bliver fortsætningen, men nu videoen. Okay, så nu er der gået et par timer eller sådan noget, og jeg tænker, at jeg lige vil gå over til Liva og sådan lige tjekke op på hendes kanin. Liva var hjemme her tidligere, fordi hun var lige sådan et sted her tæt på, så hun kunne lige så godt bare lige tjekke på dem, men jeg keder mig, så jeg går bare lidt over. Jeg har en nøgler lige herop. Okay, så nu er jeg herhenne, og der er ikke åbent. Okay, så nu er jeg herinde, og jeg lægger bare lige nøglerne her, og min sko her, eller min klipklapper har jeg lige lagt der. Det er fucking mærkeligt at være her. Sådan uden at Liva er eller noget. Eller hendes kanin, som hedder Twix, har sikkert været herinde. Men lad os lige gå under stalk, hvad Liva har på sit værs. Ej, hun har ryddet op af det hele, mand. Jeg tænker også lige at tjekke op på hendes hamster, bare lige fordi, sådan for at se, om han med ud af vand og det hele. Ej, jeg har hendes hamster spur. Den ligger vist herinde. Jeg kan se, at der er noget, der bevæger sig. Ja, der ligger den. Og den her Nelly, hvis ikke ved det. Åh, den så. Jeg håber ikke lige, at jeg har noget imod, at jeg lige tager den op. Men det tror jeg ikke, hun har. Hun har en handske hernede, fordi hendes hamster biver lidt, og jeg føler ikke lige for at blive bidt, så jeg tager sgu lige en handske på. Den er lige der. Nå! Så nu har jeg hendes hamster. Det er sådan, kun når man tager den op, at den biver. Jeg tror ikke, den biver, når det er, man har den op. Jeg lægger den bare lige på lige sengen. Den er mega sød. Nu vil jeg tjekke op på det, og jeg tænker bare lige, at vi smutter ind til hendes kanin nu. Jeg skal lige prøve at løbe ud af den nu. Og den var lige bag døren. Den tager sig over lovet med den her bund, tror jeg. Nu er den i gang igen. Jeg ved så meget, at den har sådan helt, sit helt eget værelse-agtigt. Det bliver i hvert fald efter mig. Så hun skrullede op, hvornår hun har fået den. Jeg er ikke så meget forstand på kaniner, så jeg tænker ikke lige at tage den op. Fordi at det har jeg prøvet på et tidspunkt med en kanin, og det kunne den ikke lide. Så jeg bare lige givet den sådan en smule mad. Det er bare sådan en god bid eller noget, som jeg lige vil have vist mig. Jeg har prøvet på lige at svare igen, fordi at, det ved jeg ikke. Og så har hun har et eller andet... Okay, jeg tror, at moren tænker. Et eller andet... Logan var det. Der er også nogle solbriller og alt muligt. Wow. Jeg tjekker lige hendes tøjskab, og der var en trøje, jeg har givet hende. Jeg kan specifikt huske, at jeg gav hende den her. Jeg er ikke gået med den i over et år. Så jeg prøver den lige på. Undskyld, Liva. Men altså, det er jo på en måde stadig min. Den er sgu lidt for lille, med den man kan se igennem. Man kan se, at jeg har sort top på. Men altså, ja, det eneste, jeg hader ved Liva, er, at hun ikke har et spejl. Det eneste spejl, hun har på sit værelse, er en make-up-spejl. Og et andet spejl. Ellers har hun ikke noget spejl. Jeg har selv for kort. Endnu en ting, jeg har givet hende. Ja, nu tager jeg den her af, fordi den gider jeg sgu ikke på mere. Og så har hun sit meget lille ring light. Eller hvad fanden den her over? Jeg tænker bare, at jeg smutter tilbage over til mig nu, fordi at... Nu har jeg været her i 20 minutter eller sådan noget. Nå, jeg har nøglerne, og så smider vi sgu bare lige. Og som sædvanligt har jeg glemt at lave en slutning, men tusind tak, fordi I så med. Hej! Nu spiller musik.
Kan I høre, kan man høre det? Okay, solen er lidt irriterende lige nu. Okay, så nu er jeg kommet tilbage for at være hjemme hos Liva. Og jeg har lige fået aftensmad.